Yes, så er den her endelig. Den nye S1000 RR fra 2023 af. Vi har lige fået cyklerne ind, og jeg står med den rigtig fine Style Passion her i den røde farve. Men udover farven, så er der selvfølgelig mange andre ting, der også er kommet på den her cykel. Lad os lige prøve at gennemgå lidt, hvad det er for nogle af de nye ting, der er kommet på. Som I kan se her, så har den fået et nyt design, og så er der kommet M-vinger på fra M1000 RR'en. Dem her, det er så bare i kompositplastik i stedet for carbon. Og udover det, så har den fået en lille fin spoil hernede foran os. Cyklen her, den har fået en omdesignet bagende, så der er kort nummerpladeholder på, og der er sædeskal på, men der er selvfølgelig også mulighed for at sætte bagsæde på, hvis det er det, man gerne vil. Den nye model her, den har også fået en ny motor. Her der har vi altså en motor med 210 hestekræfter og 113 Nm. Det vil sige, at det er 3 hestekræfter mere end den gamle model, den havde. Det, som man ellers ikke lige kan se her, det er, at den har fået M-chassis kit på som standard. Cyklen her, den kommer også standard med BMW's M Motorsport bremsekaliber, så der er masser af kraft i bremserne. Udover det, så er BMW's M letvægtsbatteri også standard på den her model, og som I kan se, så er BMW's gearshift assistent selvfølgelig også standard på den. Og der er heller ikke sparet på komforten. Der er fuld LED-lys hele vejen rundt, både foran og bagpå og i blinkene. Og så er der blinklysene. Det er med komfortblinklys, så de kan selv slå fra os, når det er, du har blinket. Udover det, så har vi den her 6,5 tomme TFT-skærm, hvor det er, at vi har til at kunne koble telefon og intercom og det hele ned i. Og så kan vi styre musik, navigation, opkald osv. den vej ned igennem. Udover det, så har cyklen her som standard også kurve ABS, og der er en dynamisk traction control på. Så den måler hele tiden på, hvor langt du ligger ned i svingene, og så reagerer ud fra det af. Vi har selvfølgelig Style Passion, som er den her Racing Red farve. Og hvis det er, at du ikke kan lide den røde farve, så har vi den også i BMW's hvide M Motorsports farver. Men lad os lige få den røde tilbage igen. Sådan. Så har vi den røde cykel tilbage igen i den her flotte Racing Red farve, som man så får med i Style Passion pakken. Den anden I så før, det var M Motorsports pakken. Det er med M pakken, hvor det er, man så får en masse lækkert ekstra udstyr der også. Selve cyklen her, den kan du også godt få i en sort farve, hvis det er det, man er til. Så er det en Blackstorm Metallic farve, som det hedder. Og den her model her, hvis det er, at du gerne vil have erhvervet og sådan en, så starter prisen fra 294.100. Så skynd dig, kig ind til os, kom ud og se cyklerne, og så lad os se, om vi ikke skal finde ud af en god handel. Hej så! Yes, så er den her endelig. 2023. Der er blandt andet fuld LED. Der er heller ikke sparet på komforten. Og nu skal jeg lyse. Nej, puha. Vi prøver lige igen.